spil på Mikkels og min Minecraft-server med IP'en minecraft.dk. Wow! Hænderne op, din kylling! Du skal fortælle mig, hvor Morten Mønsters base er. Hvorfor går du væk, når jeg peger med en bue på dig? Det er altså lidt... Det er altså lidt dumt, kan man godt sige, fordi... What? Ja. Nej! Nej! Det var meningen, jeg skulle misse! Nej! Nu kan jeg jo ikke... Hvis ikke jeg finder en ny kylling, så kan kyllingerne ikke fortælle mig, hvor Morten Mønsters base er det. Der er en lige bag ved mig. Oha! Jeg har fået min anden chance, haha! Han er nok din kylling. Åh, var så blev man lige pludselig en kylling, var. Du skal ikke gå og prøve at kigge her, hvad der skete med din ven, var. Ja, så stopper man og kigger på mig, hvor Morten Mønsters base var. Et sted med røde roser. Hvor der er masser af røde roser? Ja. Okay, tusind tak skal du have. Du må også... Ja, du beholder bare din ven der. Ja, undskyld, det... Ja, nu skal vi da finde et sted, hvor der er rigtig mange røde roser. Altså, er det bare mig, eller skal jeg lige gnide mine øjne igen? Hvad er det der? Det er da en masse røde roser. Oh my god. Men der er da ikke noget her. Jeg skal lige prøve at spørge. Jeg spørger lige igen, altså. Bare lige for at være sikker, ikke også? Hvad, altså... Okay. Nu prøver vi lige uden jer. Okay, jeg tror der nu. Sådan der. Hvorhen er... Altså, hvad er der i nærheden af de røde roser? Og hvorhen ligger basen? Der er noget vand. Det ligger i en vand. Okay, tusind tak. Du må gerne tage min bue, fordi så tror jeg ikke flere. Det er ikke en god ting, måde at gøre ting på. Okay, så. Okay, der var i hvert fald ikke noget vand lige her. Der er noget derhen, men det tror jeg... Hvad med her? Næh, det ved jeg godt nok ikke. Det kan også være, at det ikke er her, jo. Det kan vi jo lige prøve at se. Og til jer, der ser med, ikke også? Skriv da lige en kommentar med, hvilken base jeg skal finde næste gang. Altså, hvis nu I synes, jeg skal finde en andens hemmelig base. Det kunne da være... Prøv det, vent. 2,5 kartoffel. Der er en masse røde roser der, og det er lige ved noget vand. Okay, rolig Emil. Prøv lige at tænke, nu er vi ved at finde Morten Mønsters hemmelige base. Det var der faktisk nogle af jer derude, der skrev, at jeg skulle. Så nu er vi på vej. Vi er på vej. Åh, Gud. Halløj, blæksprutter. Okay, I svømmer bare væk fra mig. Det er også færre. Prøv lige at vente. Hvor blev alle de roser af? Der er kun 3 her. Nå, der. Okay, jeg kom til at løbe forkert. Typisk mig. Jo, men nu bakker vi derud af. Vi bakker også. Så kan jeg da lige spørge konen her. Masser af ko. Hvad end du hedder. Hvor er Morten Mønsters hemmelige base? Lige under mig. Mu. Lige nede under dig? Ja, mu. Undskyld mig, men det kan da ikke passe. Det... Okay, prøv at vente. Er det der en tunnel? Tak skal du have, mor. Ko. Her kan du få en af dine bøffer. Lille muko. Ja, det var måske ikke så heldigt. Først så afleverer jeg noget kylling til en kylling, og bagefter noget bøf til en ko. Altså, nå, vi skal herned. Vi skal lige tage et kig. Hvad er det her egentlig? Okay, det fortsætter derudad. Og man skal under noget, så hvis det er, at jeg ikke kan holde vejret, så er jeg lidt på skideren, kan man godt sige. Okay, jeg prøver. Så. Kom så, Emil, skynd dig. Please, at der er noget, jeg kan få luft af her. Please. Hvad er det her? Oh my god, hvad står der der? Der står noget. Morten Mønsters base. Hemmelig. What? Ja, vi har fundet den. Oh my god, det er godt gemt. Vend om. Ingen adgang. Nej da. Nu vender jeg ikke om. Vend nu om. Sidste chance. Skal jeg blive nervøs nu eller ikke? Det er farligt her. Okay. Okay. Jeg ved, hvad der er her. Hvis jorden går under. Brandudgang? Det her er bare mit toilet. Adgang forbudt? Det er måske ikke bare et toilet, når man ikke engang kan komme derind. Herre Morten, ved du hvad? Nu skal jeg nok tjekke det her ud. Soveværelse, plads til 13 personer? Ja, yeah, right. Hvad er det her? Plan B? Okay, der er vist nogle ting, vi skal have tjekket ud her, hva'?
Men jeg tænker, vi starter herfra, og så går vi rundt her. Jeg tror simpelthen ikke på, at der er plads til 13 personer herinde, altså det... Okay, jeg tager ordene i mig igen. Okay, men det er da godt nok, man får godt nok klaustrofobi henne. Prøv at tænke, hvis man sov helt dernede, og der lå 12 personer her, og man virkelig skulle på toilet, eller at en person herinde i midten slog en brud eller et eller andet, altså man vil da totalt gå amok herinde. Heldig for at sove yderst. Nå, det her, det tror jeg ikke bare på, er et toilet, Morten. Det tror jeg ikke. Jamen altså, fordi hvordan kommer du så på toilet, hvis du virkelig skal skynde dig, hvis du nu sov aller inderst derinde? Ja, det tænkte jeg nok. Så nu kigger vi lige her. Oh my god, det der, det skal vi så meget prøve. Kan vi vide, hvor det der, det fører hen? Bingo. What? Jeg troede, jerndør gik i stykker, hvis man huggede dem. Bare sådan der, nå. Okay, kan vi vide, hvor den her, den fører hen? Det skal jeg så meget se. Hvor er det her grineren? Jamen altså, hvor kommer vi hen? Hvad er det? Ej, det er boobier. Og en baby booby. Oh my god. Vent lige 2 sekunder. Er der ikke kun en booby? Er det her så? Hvis nu en booby bliver væk, og så... Hvad er... Okay, jeg har mange spørgsmål. Det må jeg godt nok sige. Jeg tror bare, jeg skal smutte igen. Eller... Hey, du, vil du gerne nu... Oh my god, jeg tror lige, jeg tager ordene i mig igen. Jeg lukker ikke ud lige pt. Nej. Tilbage, jeg går tilbage, jeg står. Da. Sådan der. Da. Bare noget gang. Det tror jeg siger sig selv. Er det, hvor man kan... Okay, så... Prøv lige at vente. Hvis vi bare gik rundt om bjerget, så kunne vi bare have gået ind her. Gud. Altså, Emil, hvad sker der? Den sidder jeg der. Okay, hvis jorden går under, hvad er det her for et sted? Gud ved, hvad jeg kommer ned til nu. Vi står foran det nu. Tror jeg måske. 3, 2, 1. Atombombe detonerer basen. Et håndtag og det hele. Okay, så hvis man trækker i det håndtag der, så springer basen i luften. Er det, hvis jorden går under, der kommer zombier og sådan noget, så kan man bare... Vi ses alle sammen, og så træ... Nej! Det var ikke med vilje. Gud. Og det var da ikke så voldsomt. Plan B, den glæder mig til at se. Altså, plan B lige frem. Kan jeg vide, hvad det er en plan B til? Okay, den ser så ud, den ulv der. Den hedder Sigurd. Ej, søde Sigurd. Jeg hedder Emil. Nå, prøv lige vent. Er det, hvis Bubi ikke virker mere, så er det Sigurd, der er plan B? Her søde vorse. Ja, søde vorse, nu har jeg givet dig en bøf. Vil du så ikke gerne være sød mod mig? Please. Ej, det er den. Hej Sigurd. Hey, vil du gerne... Nej, hvor er du på vej hen? Er du på vej dernede? Hey. Farvel Sigurd. Ej, hvor sindssygt. Vi har fundet Morten Mønsters hemmelige base. Oh my god, vi må skynde os op før, eller ned, før han kommer. Men jeg vil da bare lige sige tak, fordi du gad at se med. Husk endelig at like videoen, hvis jeg skal lave flere af sådan nogle videoer her. Skal vi prøve at se, om vi kan ramme 1.000 likes. Gud, dansk lidt. Skyd konen i stedet for. Ikke mig. Nej, jeg mente det ikke. Gud. Og så skriv en kommentar med, hvilken hemmelig base jeg skal finde næste gang. Og så husk der at komme ind på mig og Mikkels Minecraft server og spille sammen med os. Som I hørte i starten, der kan I bare join med den IP, der er nede i beskrivelsen. Minecraft.dk. Vi ses. Hej.